så er der nyheder i DK4-butikken. Nu kan du købe CD'er med kunstnerne fra DK4's seneste slagercruise. Du kan vælge mellem Stefan Peters. Tanja Lars. Pia Marlow. Sonja Kristin. Og René Ulbrik. Prisen er kun 159 kroner per styk. Bestil i DK4-butikken på telefonnummer 2913 53 38 eller på dk4.dk/butik.